Der var en gang en pomfrit. Denne legendariske pomfrit var rigtig glad for at sidde og spille spil. Og den her pomfrit her lavede sin helt egen kanal på YouTube, som hedder Spille Pomfriten. Og Spille Pomfritten er selvfølgelig mig. Men hvad I regnet med? Jeg elsker pomfritter. Og det er Spille Pomfritten. Det er en ny kanal, jeg har fået lavet. Og den her kanal her er, som I måske kan regne ud efter navnet, det er en gaming kanal. Og nu kan jeg allerede høre jer sige, Robin, what the f Why? Er du blevet Johnny Gade eller sådan noget? Hvorfor har du endnu en kanal? Du har allerede, like, du ved, uh, Robin Sams, Robin, Robin, Robin Sami, After Dark, og så har du Robin Kaya, og nu har du også spillet på friden. Er det bare fordi, at du skal have flere kanaler end Johnny, eller hvad? Altså godt nok er jeg ved at miste håret og alt det der, men det er altså ikke fordi, det er lige, jeg begynder at battle rap og alt muligt lige pludselig. Det, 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 tror jeg slet ikke engang, jeg kan finde ud af. <laughs> men det er simpelthen fordi, at jeg har siddet og snakket meget om det her for det seneste. Jeg også har også snakket øh, i sidste vlog, jeg lavede her på kanalen. Der sad jeg også og snakkede om det her med at have en gaming kanal, om det var en god idé. Og jeg har snakket meget om det på Twitch, hvor jeg også har Livestreamet rigtig ofte Og øh, der var folk også lige enige i at Ja, ved du hvad Robin, jeg synes at du skal prøve At oprette en gaming kanal øh, Fordi lige nu, der har jeg nemlig Meget tit siddet og spillet øh, For eksempel Minecraft, øh, har jeg spillet Modded Minecraft inde på min stream Og der har jeg altid vods bagefter ud af det Og dem har jeg ikke lyst til at lægge op på Robin Kaja, fordi det er sådan lidt øh, Jeg vil heller ikke spamme Den her kanal med gaming, fordi man kan godt mærke At det er lidt svært at lave den der med at have en kanal nu til dags på YouTube, der er så blandet, som Robin kajer er, hvor du både har gaming, og du har sådan nørdet indhold og videoer, hvor jeg lige pludselig analyserer, hvor meget vand der er, Mongo TV bruger for eksempel. De videoer clasher bare meget med hinanden, og er så forskellige. Så jeg tænker, det vil give god mening at prøve at lave en gamingkanal, hvor jeg simpelthen for fremtiden, at alt gaming jeg laver, ender med at være deroppe, fordi man kan tydeligt mærke, at der er en ret stor forskel mellem dem, der har lyst til at se gaming, og dem, der ikke har lyst til at se gaming på Robin Kjaer. Og så tænker jeg, at det nok vil give bedst mening. Især fordi jeg har rigtig, rigtig meget combat claustrophobia liggende. Jeg tror, jeg har... 14 eller 16 timers indhold liggende til Compact Claustrophobia. Så øhm hvis det er, I sidder og tænker, ej, hvornår kommer der flere af de videoer, så kan jeg sige, at der kommer en del af dem ind på, øh, ind på Og det bliver noget nemmere for mig at udgive det, fordi der skal jeg ikke tænke... Øhm, det er lidt mere, hvordan YouTuber ændrer sig meget med tiden, fordi man kan sige nu her, når du udgiver indhold, som der er meget anderledes, end hvad du normalt gør, og du gør det mange gange, så kan det godt giver lidt effekten af, at YouTube begynder måske at tænke, Nå, okay, du har ikke set de sidste 10 videoer med Far Cry 6, så kan det være, at du måske slet ikke er interesseret i Robin Kaja længere. Ikke? Og det, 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 er den... Det er den svære balancegang, der er på YouTube, det er at sørge for at holde alle folk interesserede. Og der må man bare sige, at der er mange, som ikke er interesseret i gaming, og der er også nogle af jer, som ikke er interesseret i de videoer, jeg laver, der ikke er gaming. Så derfor giver det selvfølgelig en god mening at prøve at spille dem op. Ej Robin, jeg synes faktisk, det er totalt fucking dumt, at du gør det her, ikke? For ved du hvad? Jeg har ikke tænkt mig at subscribe til en gaming-kanal. Perfekt! Lige præcis! That's the point! Ideen er jo netop, at du subscriber til, hvad du er interesseret i. Så hvis du er interesseret i både mit gaming og mit real life indhold, eller mit nørde indhold for den sags skyld, jamen så subscriber du til begge kanaler, hvis det kun er mit nørdeindhold og alle de andre ting jeg laver, så er det Robin Kaja, og hvis det er mit gaming, så er det spillepomfritten. Super super simpelt faktisk, ikke? Det, mere, det kunne ikke være nemmere. Så øhm, ja, jeg håber at I tager godt imod spillepomfritten, og øh, som sagt, jeg streamer også rigtig, rigtig ofte på Twitch, på twitch.tv slash ropserop, hvis der er, du har lyst til at følge mig derinde også. Så ellers så vil jeg sige, at jeg tror at på det her tidspunkt, den her video udkommer, der ligger der allerede en ny Compact Ostophobia liggende derude. Og øh, der er nok mange af jer, der ikke engang har set, der faktisk er en episode 5, det er jo ude på den kanal også, fordi at, øh, jeg, har ikke rigtig fået annonceret det før nu. Så <laughs> Men vi er folkens. Jeg håber I tager godt imod det. Jeg håber også I kan forstå ideen med det. Så øh, kan jeg i hvert fald også sige, at jeg har også en del øh, videoideer til Robin Kaja liggende faktisk. Jeg har faktisk ret mange ideer liggende jeg skal have lavet. Og det kan være at jeg får måske det bliver lidt nemmere nu hvor at det spiller lidt mere op og jeg ikke skal sidde og tænke på, oh jeg vil jeg vil også gerne udgive gaming og så videre på kanalen. Så jeg tror det bliver lidt nemmere med det. Men øh, jeg vil sige ret og ret mange tak for at det var at I så med, medfolkens der er link til kanalen nede i bunden. Og øh, ja, så håber jeg selvfølgelig, at jeg også ses med en del af jer derinde. Så er tak for at med, og ja jer.